Hej Peter. Jeg vil lige sige tillykke med fødselsdagen. Du kan måske ikke lige huske mig. Men jeg kommer fra Skjern. Og vi var en del sammen i 60'erne. Hvor jeg kom meget på dommergården og var sammen med dig og resten af din familie. Min far havde Østergades foto, hvis det lige ringer en klokke der. Og dengang hed jeg Jørgen Sørensen. I dag der hedder jeg Jørgen Agerbæk, fordi jeg blev, det har jeg giftet mig til. Jeg bor i Sæby og har boet her i 30 år. Jeg har en lille anekdote, som jeg vil give dig i fødselsdagsgave fra dengang i Skjern i 60'erne, hvor du var smidt ud af Knacks. Jeg tror, din stemme var i overgang, eller det. Jeg ved ikke lige, hvad det var. Du var i hvert fald smidt ud af Knacks, og så ville du starte et soulband. Og der kom jeg med som trompetist, og Niels Bundgaard skulle spille guitar. Og så var der en med fra Tarm, jeg ikke lige kan huske, hvad hedder. Han skulle spille trommer, og så skulle du selvfølgelig spille bas og synge og sådan noget. Og vi nåede lige at øve et par gange, og det foregik derovre ved ham i Tarm. Jeg tror ikke, vi nåede at få et navn. Vi var i hvert fald aldrig ude at spille. Jeg ved heller ikke så godt, så vidt jeg husker. Men i hvert fald så var vi sammen der, og vi tog på weekendtur. En telttur til Søndervig. Og jeg tror, vi kørte på knallerne. Og så kommer vi ud til Søndervig og bor i telt der. Og så, det regnede også. Det var ikke så godt. Og så sad vi derinde i teltet. Og så kiggede vi over på en campingvogn lige ved siden af, hvor der stod, at livet er trist, så blev campist. Og så tog du en guitar, og så sang du den her. Jeg tror, den gik i D. Er livet trist, så bliv campist. Har du lyst til fest, er camping livet bedst. Men hvis det vil regne, må du vide. Men hvis det vil regne, må du vide. I teltet er der lette, kan du lide. Ja, du kan i ly for vand. Så lader vi os selvfølgelig til at sove der. Og næste morgen, så kom din bror og resten af Knacks, de kom der i en bil. Og sagde, Peter, vil du ikke godt være med i Knacks igen? Og det kunne du ikke lade være med. Så det sagde du ja til. Og så var soulbandet jo ligesom opløst. Så vi kørte hjem igen på vores knaller der. Det var en lille anekdote fra 60'erne. Jeg er ikke sikker på, at du kunne huske den. Det kan være, at du kommer i tanke om nogen af jer fortæller dig. Rigtig hjertelig tillykke med din fødselsdag. Hej.